en smuk farverig gård løber et lille sort lam glædeligt. Det ser sig omkring og spørger: hvem er jeg? Hvorfor er jeg anderledes blandt alle de hvide får? Venner os siger: lad os lege sammen og glemme hans fravær. Få sagde til det: kom med os. Du er vores ven, og vores glæde er med os. De løber lege på den grønne mark. Deres latter var høje, deres stemmer blev højere. Solen lå på himlen nogen over, og det sorte får hoppede og fløj ovenover. Fugle sang i de høje træer, og alle var glade, og deres hjerter var dyrebare. Han prøvede at hoppe ligesom resten af sine venner, og de lå med ham og opmuntrede ham med glæde og venlighed. Hans ven sagde til ham: du er smuk og speciel, og det er ligegyldigt hvilken farve du har. Du er venlig og kær. Roser omkring os er i mange farver, og det sorte får meget glad og glædesfyldt. De leger og hopper overalt. Latter og lykke er overalt. Vind leger med det grønne græs, og hjerter er fulde af kærlighed og glæde. Foråret synger med en smuk stemme, og alle svarer ham med